Zo. Hi. Hey folks. Zo weer erbij. Ja, hè? Moet ik hier kijken? Ja, ik kijk helemaal. Zo, ik trouw, ik kijk op ik. Ja. Wij zijn niet heel erg geworden. We zijn heel erg. Ja, det er jo altid bare varmt. Det har jo været, som I nok kan se, at det er lidt omkring sig. Det er jo Lises hædedans. Hun er ikke så glad for det. Ja, eller rettere sagt, var hun måske? Eller hvad? Nej, ikke hvad. Nu havde jeg den ikke længere. Nej. Nu kan jeg bare ikke lide. Nu kan du bare ikke lide. Okay, ja. Det er fremskridt. Det er fremskridt. Så nu havde du den ikke længere, nu kan du bare ikke lide. Nej. Okay. Vi kan ikke lide. Men vi har stadigvæk lidt tid endnu. Vi har lidt par dage nu, ja. Så vi kan godt nå til måske at sige, nu kan vi ikke lide den længere. Eller det, så slemte det ikke. Ja. Nu synes jeg bare, den er dum. Det er svært. Det er det. Så vi har bakket så meget, vi har knoklet rigtig meget, men vi vil utrolig gerne jo lave et godt show til jer på fredag. Det vil vi nemlig også gerne. Selvom det er Lises hadedans. Ja, så selvom vi gerne, så gerne vi vil gerne bevise, at vi har knoklet, og ja. Og vi har gået op. Jeg vil gerne lære den her dans. Ja, det har du. Du har knoklet hårdt, fordi ja. Du, selvom du synes, det har været en beep-dans, så... Så har du ikke givet op på noget punkt. Nej. Du har blevet med at flokke. Jeg er aldrig op. Jeg er aldrig op. Nej. Jeg er en fejl. Er du det? Det ved jeg. Lidt, ikke? Jeg er aldrig op. Nej. Så. Det synes jeg heller ikke, du har gjort. Jeg synes, du har kæmpet bra. Selvom det har været svært. Du har knoklet rigtig meget med. Du har været meget irriteret over alle de åndsvære ting med at trække hælene og hæledrejning og... Altså followays og sway den ene vej i hovedet, sway den anden vej i hovedet, hele tiden dreje og sådan noget. Ja. Du har ikke været så glad. Nej, men det bliver spændende at se, hvordan udviklingen... Hvordan det går de sidste par dage? Ja. Ja, måske lige fra kunne nå at lide den lidt. Kunne lide den lidt på fredag. Det lover ikke for meget. Men jeg gør alt, hvad jeg kan for at kunne lide den. Det er det godt. Men lige meget hvad, så lover vi, at vi knokler for at få et rigtig fedt show til at gå for hinanden. Så de får noget, så vi kan leve op til det, vi har gjort indtil videre. Vi må klare det rigtig flot. Det vil vi jo gerne. Vi vil gerne blive med at levere nogle gode præstationer. Jo. Ikke også? Lige meget, hvordan, hvilke karakterer vi får, så vil vi bare gerne levere nogle gode præstationer. Hvor, så man selv er tilfredse, ikke? Vi selv er tilfredse, ikke også? Mm. Og så vi håber, I kan lide noget. Så. Ja. Men så har du fået et spørgsmål, jo. Ja. Om, hvordan det er pludselig at være 6 i fjollekjoler. Ja. Fordi normalt er Lise lidt 6 her i 6'et, lige meget hvad hun er på, så er hun sådan lidt... Ja. Jeg skulle snakke med en anden, ikke også? Jeg siger ikke men jeg synes heller ikke, du er 6'et. Så det er fint nok. Det er fint. Mig. Nej, det er godt. Ja, det er fint nok, vi kan. Nej, men jeg synes, det er dejligt at have sådan nogle flotte kjoler på. Du kan godt lide det, hvad vi kan have på. Ja, du, nogle lækre kjoler. Der kommer sådan en kæmpe kjoler. Jeg er jo en kvinde. Det er jo klart. Vi elsker paljetter og flot hår og makeup. Ja, du elsker sådan lidt mere end alle andre, tror jeg. Og farver og alt sådan noget. Alt hvad der skinner. Det ja. Sådan, bliver draget. Det bliver draget imod det. Ja. Ej, det kan du godt lide. Ja, det elsker jeg. Det der med, når du får kjolen på fredag aften, ovenfor, altså, så kan jeg mærke, at næverne er der stadig. Det går det helt op i en højere enhed. Næsten. Men næverne er der stadig, men jeg kan mærke, at hun føler sig mere... Ej, det hjælper det, for det giver rette stemning og rette miljø. Det er meget, når man løser ind i rollen. Og man får en lækker kjole på og sådan noget, for at sætte håret op. Og, ej, men jeg må godt mærke, det kan du godt lide. Det synes du er lidt sjovt. Ja, også når vi skal have lavet vores skoler, så hun er meget ind over det. Men jeg er glad for, at jeg får lov til at bestemme lidt. Ja, selvfølgelig. Det er som rent danserne, der bestemmer, hvordan vores skoler. Men det er også for mig er det vigtigt, også, at du føler dig godt tilpas i det dansdans rundt i livet også. Mm. Så det vigtigste for mig det er, hvis jeg gerne vil have, at kjolen skal kunne gøre noget specielt. Fordi vi skal bruge det til noget, eller fordi jeg gerne vil have, at det skal. Det skal vise noget specielt, eller at du skal kunne nogle specielle ting i kroppen, eller et eller andet. Og selvfølgelig også farven, som passer til stemningen og melodien og historien. Men altså sådan en façon og sådan noget, og det altså, jeg lytter meget til. Synes du ikke det? Jo, det synes jeg. Det sætter jeg pligt. Nå, ja. Nå, men ja, vi har ikke tid mere. Nej, vi er nødt til at træne videre. Det gør vi desværre. Det bliver ikke så langt i dag, den her, men skidt med det. Vi kommer stærkt tilbage en anden dag. Det gør vi med en hyggelig lille historie. Vi knokler bare på. Knokler videre. Ja. Klokken 8. TV2. Samme sted. Samme kanal. BT.dk.
Også det, ja. Se flere af vores torserier. Lige nu er vi lidt trætte. Meget trætte. Vinke, vinke. Nej, det måtte jeg ikke gøre sidste gang. Du skal finde på det. Han er simpelthen. Ja, farvel, Lisa. Farvel, Lisa. Åh. Oh.